Hej, jeg hedder Erik. Jeg bor i en by, der hedder Seid. Året er 1350. Jeg er 10 år gammel. En dag kommer en mand med hans onkel. Han har været i krig. Han er blevet halshugget. Nu skal han begraves. Nu skal deres onkel begraves. Han bliver syet ind i noget stoffer. Så bliver han lagt ned i et hul i jorden, og så bliver der dækket jord ovenpå ham. Præsten taler nogle ord om Gud, og så bliver der sat et trækors på hans grav.